Ved du hvorfor 75% af sammenbragte familier går fra hinanden igen? Det er fordi vi forsøger at passe ind i en familieform, som aldrig var designet til os, når vi indgår i en sammenbragt familie. Og jeg ved, hvordan det kan føles at sidde der i sin sammenbragte familie og kæmpe, gå på kompromis med sig selv, give alt af sig selv, for at alle andre i familien kan få det godt. For så må vi da på et tidspunkt være glade sammen. Jeg kender de følelser, der er på spil, og jeg ved, at du ikke er alene om dem. Jeg hedder Mette Sommerlund, og jeg hjælper mødre i de sammenbragte familier med at finde ud af, hvad er det for forventninger, hvad er det for overbevisninger, som spænder ben for os selv, så vi ikke lever i vores familie og er glade, men føler faktisk, at det er lidt en bjergbestigning, vi er i gang med, og kan føle, at måske jeg bare skulle opgive den her familie. Jeg har lavet en masterclass, hvor jeg gennemgår de 3 største og oversete overbevisninger, der gør, at vi ikke kommer til at fungere særlig rart i vores sammenbragte familie. Så allervigtigst er selvfølgelig også, at jeg tager dig igennem, hvordan kan vi så bryde de her overbevisninger, så vi netop kan komme til at leve og føle, at vi er glade i vores sammenbragte familie, og ikke ønsker at sætte os ind i bilen og køre tilbage på arbejdet. Så hvis du har lyst til at høre mere, så find linket her og tilmeld dig, og du modtager din masterclass i din indbakke hurtigt.